Konditesten. Jeg synes, motion det er rigtig vigtigt. Også fordi som sikkerhedsvagt, der går det ikke, hvis du ikke kan løbe. Det er vigtigt at dyrke motion, og også især som frisør, fordi at vi jo netop står op hele dagen. Jeg har prøvet så vidt muligt at motionere hver dag. Jeg træner stort set hver dag, altså enten fodbold eller de små, som jeg træner. Man skal da dyrke noget motion. Det burde alle gøre for at holde sig i form. Og ikke bare ligge hjemme på sofaen og doven hele dagen. Vores 5 unge fra erhvervsskolerne er taget på besøg på universitetet hos Rasmus, der læser idræt og sundhed. Og her venter en overraskelse til dem alle. Skal jeg have en konditest på? Yes. Og det kommer til at foregå på cykel. Står herovre bagved. Og kommer på en af gangen. Jeg skal nok klare det, og dør nok ikke, men får vi se. Og så går vi i gang med selve testen. Og der er det sådan, at det bliver hårdere og hårdere, for hver gang der er gået 1,5 minut. Jeg stoppede med at motionere her for 2 år siden, tror jeg. Man når på et eller andet tidspunkt sådan en grænse for, nu gider jeg sgu ikke lave det der mere, nu vil jeg være sammen med mine venner, og så bare hygge mig. Og så skal I blive ved lige så længe I kan. Og det er vitterligt lige så længe I kan. Det eneste motion, jeg sådan rigtig får lige for tiden, det er idræt, vi har på skolen om torsdagen. Lige inden ved ny belastning, så skal I lige pege på en skala fra 6 til 20, for lige sådan et papir, og så skal I pege på et nummer, hvor hårdt det er. Så peger I bare. I skal ikke tænke så meget over det. Jeg har prøvet det før, så jeg ved, hvor hårdt det er, og hvordan man skal takle tingene. Så har jeg et spørgsmål. Hvem er først? Okay. Du starter. Og hvem er nummer 2? Så tager jeg. Det vil sige, I går. Det er super. Det er i hvert fald ikke noget, jeg frygter. Det er det ikke. Så tager det stille roligt. Så må man gerne ryge her. Men inden vi går i gang med selve testen, så lad os lige høre, hvad de unge selv siger om deres form. Jeg tror, jeg har en meget dårlig kondi. Nu har jeg ikke trænet i lang tid, så... Ja, min kondition er nok lidt dårlig. Min kondi, den er ikke helt dårlig, men den er heller ikke super god. Jeg tror, at min kondi er meget god, fordi jeg laver sport 4 gange om ugen, så jeg tror ikke, jeg har nogen problemer med at cykle lidt. Okay. Min kondition, den er tæt på at være helt af helvede til. Håber okay. Nu får vi se. Først skal de 5 unge måles og vejes, og herefter briefer Rasmus dem om, hvordan det hele skal foregå. Når så testen går i gang, så putter jeg mere og mere belastning på, indtil du ikke kan mere. Og så lidt opvarmning på cyklen. Og du lader nogle gange testen kommer, så beder dig om pege her, hvor hårdt det er. Nu? Nej, ikke nu, men når vi går i gang. En max-test er en videnskabelig konditest, som blandt andet også benyttes af elitesportsudøvere, når de skal finde ud af, hvor god kondition de er i, og hvor meget de kan præstere, når de presser sig selv maksimalt. 5 sekunder, Abdullah, så er opvarmningen færdig. Og værsgo at stoppe. Abdullah ligger ud som den første testrytter på jernhesten. Og her bliver det så spændende at se, hvor god form vores 5 venner i virkeligheden er i. Jamen Abdullah, så kører vi testen. Jeg mener lige om. Du cykler med 70 omdrejninger i minuttet, og det bliver du ved med lige så længe du kan. 3, 2, 1. Testen er i gang. Kom så. Op og ramme 70 omdrejninger. Lyt til dybden her. Michael, der før har prøvet testen, da han var i militæret, sættes også i gang. 3, 2, 1. Testen er i gang. Undervejs holder Rasmus øje med deres performance på cyklen, og han tilfører også løbende lodder til cyklen, så belastningen stiger, og de til sidst ikke kan yde mere. Rigtig godt, Abdullah. Lyt til bibene. Bliv ned, Michael. Husk at blive siddende i sadlen. Venstre, lidt hurtigt. Kom så. Hold de 70'erne. Kom med det. Op på 70, op på 70. Op på 70. Første advarsel her. Kommer du ned under, så er testen slut. Bliv ved med at kæmpe. Bliv ved. Op på 70. Kom, op på 70. Op på 70. Første advarsel. Vi skal op på 70, Michael. Kom. Og stop. Testen er slut. Behold mundstykket i. Vi stopper testen her. Hold den i, hold den i, hold den i. Testen er slut. Og bliv ved, Jan. Bliv ved her.
Hold den på 70, hold den på 70, kom nu. Okay, testen er slut. Behold mundstykket i. Emma har problemer med sit knæ og må stoppe. Men Rasmus kan dog godt nå at konkludere på Emmas præstation. Spændende at se, hvordan det er gået de andre, der gennemfører det. Og om der er nogle superatleter i blandt dem. Rigtig godt arbejde. Hvad så? Det bliver hårdt, når man ikke kan trække vejret, som man plejer. Ja. Hvad fanden var hårdt? Det var sjovt. Og hårdt selvfølgelig. Jeg var lidt irriteret over, at jeg ikke kunne mere. Det er... Kontra jeg ryger, så tror jeg, det går ok. Det jeg så har gjort, det er, at jeg har regnet dit kondital. Og kondital, det er egentlig bare et udtryk for, hvor meget ilt kan din krop bruge i forhold til, hvor meget du vejer. I forhold til, hvis man skal bære sig selv rundt, hvor meget kan man så præstere. Ja. Og der lander du på et kondital på 28,9. Der skal man faktisk over 38, bare for at være uden for den, der hedder meget lav. Så det betyder, at du ikke har ret god kondition. Nej. Og jeg er sikker på, at hvis du løber en tur med nogle veltrænede kammerater på din egen alder, så løber de også fra dig. Og der havner du på 35,7. Det ligger under det gruppe, der hedder meget lav her. Ups. Jeg tror bare, at vi må konkludere, at din kondition den er meget lav. Ja. Og det er der kun én ting at ændre på, eller gøre for at ændre, og det er at være mere aktiv. Og så måske stoppe med at ryge. Det tror jeg også har, det ved jeg, det har en effekt også. Lige efter testen får Jan det pludselig dårligt. Han er ved at besvime, da han er gået totalt sukkerkold, og det er der en helt særlig og god grund til. Kan du lide dem? Nu er det Jeg havde jo desværre ikke spist faktisk siden i går. Så jeg havde fået en kop kaffe til morgen og en kop kaffe på banegården. Og så ellers har jeg sådan set levet på cigaretter. Der var ligesom ikke mere at arbejde med. Det er med andre ord en rigtig dårlig idé at skulle præstere noget på tom mave. Og hvor det eneste, man har indtaget i løbet af dagen, er kaffe og smøger. Jo, det er meget fornuftigt. Jeg ser ikke til sådan en her test, men ja, så har man jo også prøvet det. Tilbage hos Rasmus i laboratoriet venter flere hårde facts. Men du lander på de her 40,9. Men det er hurtigt, det går nedad. 3 år siden var jeg oppe i den. Er det rigtigt? Ja. Hvis du skal op i normalområdet, så skal du op over 44. Det er der 2 måder at gøre på. Det er, man kan enten tabe sig, så er der mindre kroppen skal være rundt på, eller man kan komme i bedre form. Ja. Nu ikke fordi du er vildt meget på siden af dig, så jeg tror... Konditesten, den gik ikke så godt. Det kunne have været meget bedre. Må se, 30,4. Det ligger lige her mellem 29 og 34, altså har du et lavt kondital. Jamen, jeg har en meget dårlig kondi, åbenbart. Men en del af årsagen til, at du har et lavt kondital, det er altså også fordi, at du vejer, når du vejer. Jeg synes, det gik godt og dårligt på samme måde, men jeg har ikke forventet, at det havde sådan. Jeg havde forventet, at min puls var lidt højere, eller hvad hedder min kondi, det var lidt højere. Dit kondital, det bliver på 34,9. Det ligger lige her midt imellem lavt og middel. Så selvom dit knæ begrænser det lidt, så er du stadigvæk i middel. Jeg regner med, at Michael han også var i middel, efter han også var militæret og sådan noget, men det var lidt overraskende for mig, at jeg var den eneste. Det kunne godt være, at man måske skulle træne lidt mere, og måske lidt hårdere, i stedet for bare, jeg skal bare svede. Jeg kan vide, at jeg skulle tage mig lidt, og så ville jeg nok få en bedre kondi, og jeg skulle yde, så det gjorde ondt. Så jeg skulle give mig fuldt ud, så jeg kunne mærke det i kroppen. Eller vil jeg ikke få noget ud af det. Det er noget, jeg skal arbejde med, fordi at jeg som sagt skal ud og være vagt, så jeg skal have en bedre kondi. Altså, det kunne godt være, at man skulle begynde på et eller andet sjovt igen. Nu har jeg haft en masse ting, der har ligget rundt om hjørnet, så nu skal der i gang med at trænes igen. Jeg vil gerne sige tak for indsatsen først og fremmest. Og så har der jo tegnet sig et billede af, at I sådan generelt trænger til at forbedre jeres kondition lidt. Der er ligesom flere ting i det. Ud at vende sig til, når kroppen siger, det gør ondt, og så måske også ud at få nogle meter i benene, ud at cykle, svømme, hvad I nu synes er sjovt. Det er langt fra et must, at vi alle skal rende rundt og være superatleter. Målet må her være, at du har en normal eller bedre kondi end gennemsnittet. Og der var altså ingen af vores 5 unge, der bestod testen med glans. Altså,
Tak for i dag. Lad nu være med at falde om. Selv tak.